Hej, det er Ibo. Hej, det er Nack. Hvad så der? Åh, ikke så meget. Jeg sidder og tænker på hende deroppe fra skolen. Nå, hende du vil med. Ja, jeg ved sgu ikke, hvordan jeg skal få det sagt. Klokken den er 9, ligger på min seng. Jeg tænker på, om du er kommet hjem. Har et billede af dig på min telefon, som jeg endnu ikke har fået vist til nogen. Jeg kan vælge mellem to ting. Jeg kan enten ringe op, eller jeg kan gøre ingenting. Ville gerne have ordet i min magt. Det er så svært at få det sagt. Jo, Nack, tag dig sammen, min ven. For du ved jo, at du kan dit shit. Så grib telefonen og ring og sig så de her ord. Og det er på vejen hjem. Hvad skal jeg sige? Min hjerne er følsom. Hvad gør jeg nu? Kan ikke vende om. Jeg kan vælge mellem to ting. Jeg kan enten sige hej, eller jeg kan sige ingenting. Ville gerne have ordet i min magt. Det er så svært at få det sagt. Jo, Nack, tag dig sammen, min ven. For du ved jo, at du kan dit shit. Så giv den nu chancen. Og se, at hun er vild med. Jeg tror bare, jeg skal sidde og lave en lektie eller sådan noget. Jamen, det er lige derfor, jeg ringer. Jeg skulle bare spørge, om vi to, vi skulle være kærester.